Her ser vi et billede af det periodiske system, hvor man, som der står her, kan se øverst op ved hver, hvilket atom, der er tale om, altså atomnummer. Her kan man se symbolet for det her atom. Her kan man se navnet, og hernede kan man se atommassen angivet i units. Her ser vi grupperne i det periodiske system, hvor hovedgruppen er her fra 1 til 2, og herhen fra 3 til 8, som man så ikke kan se her, men det er 3, 4, 5, 6, 7, 8, hvor vi hernede har undergrupperne, som er her, de her lilla, der er hernede. Det her nummer, en gruppe står i, eller atomet, hvilken gruppenummer det står i, altså antallet af elektroner i yderste skal. Så her for eksempel er der en elektron i yderste skal, og herhen ved ædelgasserne er der 8 elektroner i yderste skal. Og i det her periodiske system er det opdelt efter metaller og ikke-metaller, hvor man kan se her hydrogen, og så her ved den her trappelinje her, at der er altså, det er altså ikke-metallerne, hvor resten det er metaller. Og metallerne, det er faste stoffer ved stuetemperatur, de er på nær kviksølv, og de danner altid positive ioner. Og af nogle ikke-metaller her, er ædelgasserne, som står i hovedgruppe 8. Og de er karakteristisk ved, at de er stabile isotoper, fordi de har 8 elektroner i yderste skal. Og derved kan man sige, at den her ædelgasregel er lige med oktetreglen. Hvor oktetreglen er det her med, at stoffer de gerne vil have 8 elektroner i yderste skal, så de er stabile, så de har altså den her tilbøjelighed til at afgive eller optage elektroner, så yderste skal svarer til de her ædelgasser. Og så lige for at få perioderne med, så er det altså de her herude, der går lodret ned fra 1 til 7, og de angiver, hvor mange antal skaller, der er med elektroner i.